Og det er det, jeg prøvede at lære drengen. Så for et par år siden, så var det her job alligevel svært, for han er skidesød, ham drengen og velfungerende, men det var alligevel svært, fordi så skulle han konfirmeres, og så hans mor havde fået skrevet en konfirmationssang til ham af en professionel festsangskriver. Og så får hun sang tilbage, og så er der et vers om drengens ene kusine, men ikke om den anden kusine. Og det er et problem, kan jeg godt se. Men det bliver lige pludselig et problem for mig. Fordi så får jeg opgaven at skrive det her vers om den her kusine. Og jeg har aldrig skrevet festsang før. Og jeg tænkte, det er sikkert mig, det var på en kælder sort med kul. Da, det er bare fyrene ind, så passer det. Nej, det er mega svært. Også fordi hun hed Sofia, hende her kusinen. Sofia. Det er tre stavelser, der skal mases ind i en kælder sort med kul. Ikke? Hun bare hed Bo, eller sådan noget, så det har været lettere. Ikke? Sofia. Ikke? I kan prøve at høre, hvordan jeg løser det. Tager igennem processen. Signe og Sofia tager også tit til Aarhus. Det er godt, det her. Det er så godt, at I ikke kan høre, hvor godt det er. Det tog mig flere timer at skrive den her linje. Og det gjorde det. Fordi de trykstærke og tryksvage stavelser, de skal passe perfekt, når man skriver en festsang. Ellers så kommer det til at lyde af helvede til. Hvis jeg for eksempel havde byttet om på Signe og Sofia, så lyder det sådan her. Sofia og Signe tager også tit til Aarhus. Ja. Nailer den i første forsøg. Vers 2. Signe og Sofia tager også tit til Aarhus, hjemme hos mormor og far. Her der trækker jeg mormor og morfar sammen til et ord. Det er revolutionerende rent sprogteknisk, det her. Jeg venter stadigvæk på et opkald fra Dansk Sprognævn og prisen for sammentrækningen. Fordi det er godt, det her. Så synger jeg det her for en veninde, så siger jeg, hjemme hos mormor og far. Så siger hun, hvad fanden laver far hjemme hos mormor? Jeg siger, hey, der er bindestreg foran far. Det er mor og far, der er bindestreg foran. Så siger hun, så skal der også være parentes udenom. Jeg siger, det er for meget. Jeg kan også begynde at lave fodnoter i sangteksten. Folk skal sidde og drejere tilbage. Hold tonen, Erling! To første linjer, det går ganske godt. Det rimer, det passer. Linje 3, der kan I høre, hvor svært det er at skrive en festsang. Signe og Sofia tager også tit til Aarhus. Hjemme hos mormor og far lever I sus og dus. Der var stavelse for meget der. Der var for meget dus. Så tænker jeg, fuck it, jeg skal selv med til konfirmationen. Jeg synger bare ekstra højt, når vi når til den linje. Jeg tvinger den igennem. Så siger moren til mig, de lever ikke i sus og dus. Morfar er syg. Og så siger jeg, shit, så kan jeg jo ikke skrive det. Man kan ikke skrive noget dårligt i en festsang heller. Jakob har psoriasis, og det klør og krasser. Na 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 na. Huset gik på tvangsauktion. Ja. Nej, det går ikke. Jamen, så spørger jeg min mor, fordi det er jo svært at skrive en festsang, når man ikke har noget information. Så er det svært at skrive en festsang. Så spørger jeg, hvad laver drengen, når han er sammen med kusinen? Hvad laver de, når de er sammen? Så siger hun, de spiller røvhul. Jeg siger, det kan jeg jo heller ikke skrive ind i sangen, at de spiller røvhul. Det kan jo være, der sidder nogen ved konfirmationen, der ikke ved, at røvhul er et kortspil. Nå, han spiller røvhul med kusinen. Gider du lige at gå ud og ringe til myndighederne? Fordi det skal da stoppe inden desserten i hvert fald. Så det kan jeg ikke skrive. Så siger, okay, hvad gør jeg så? Jeg skriver noget med kort. Okay, og så skriver jeg denne her linje, som jeg er ret stolt af. Signe og Sofia tager også tit til Aarhus. Hjemme hos mormor og far bygger I et korthus. Ja, og her udnytter jeg, at hus og hus altid er rimet på hinanden. Aarhus, korthus. Så siger moren, de har aldrig bygget et korthus. Altså, jo, det har alle. Alle har bygget et korthus. Nej, de har aldrig bygget et korthus. Overhovedet alle har bygget et korthus en enkelt gang. Det har alle bygget. Nej, de har aldrig bygget et korthus. Ugen op til konfirmationen, der var både kusinerne og drengen på besøg ude hos bedsteforældrene. Så der tog jeg derud, og så tvang jeg dem til at bygge et korthus. Og det er også, ja. Og det er jo, altså...